Velkommen til dette kig hen over Goodyear Eagle Cup-pladsen, som den udspandt sig i løbssæsonen 92. Med tæt kamp om DM-poengene, et par nyheder i reglementet og dramatik en masse undervejs i de alt 6 afdelinger. Det med dramatikken skulle være unødvendigt at understrege. Den ligger ligesom indbygget i klassen og sikrer den et trofast publikum til de hissige små gadebiler. En ny vægtregel sigter på større jævnbyrdighed i 92, nemlig et tillæg på 2 promille af vognens vægt for hvert DM-point, dog kun op til 40 point i alt. Men hos en pointsluger løber det hurtigt op i en 50-60 kilo. Der er også en anden nyhed i Goodyear Eagle-feltet. Samtidig med, at vi har et ens hestekraft-vægtforhold, nu har vi også sådan, at vi kører på ens hjul, både med hensyn til diameter og med hensyn til fælgebredde. Og så er der ellers dækket op til 8 omgange i første heat. Og vi er inde hos Bjørn Kravlund her, hvor han kører ud fra pitten. Per Carlsen, Michael Carlsen og Walter Samtleben holder i forreste række. Kravlund og John Fischer i anden, Arne Nygaard, Henrik Nielsen og Bjarne Mortensen i tredje. God start for Michael Carlsen, der presser sig først gennem helsvinget foran Per Carlsen og Walter Samtleben. Men den gevinst sætter Peugeot-køren hurtigt over styr. Se hvordan. Bjarne Mortensen står nu heller ikke alt for godt fast på sin dæk. Snorer en halv omgang. Kravlund når lige at komme forbi, men det gør Thomas Jørgensen ikke. Og Citroën-køren må udgå efter at være pumpet op i Mortensen. Vi ser det en gang til. Der. Bjarne kommer med på feltets 6. plads. Og side om side her er det Arne Nygaard i Peugeot og Ken Hansen i Renault Clio, feltets eneste Clio. Per Carlsen fører foran Michael Carlsen, Walter Samtleben, Bjarne Kravlund, John Fischer, Henrik Nielsen. Og så var bulet kameravogn med Mortensen indeni. Ja, det slæver noget på bagtil. Og se nu min senten om ikke på nøjagtigt det samme sted igen, der går britspilleren Bjarne Mortensen lige til stregen og lidt til. Og se, hvor han ærgerligt smækker hånden i rette. Bjarne Kravlund ser sit snit til at passere Samtleben i det skarpe venstresving efter tilskuerlangsiden. Og den stilling holder. Per Carlsen er først i mål. Og så er det Michael Carlsen, Kravlund, Samtleben, Fischer og Bjarne Mortensen nummer 6. Per Carlsen får hurtigste omgang 82,85 km i timen på den regnvåde Jyllandsvej. Andet heat. Et mærke til Bjarne Kravlund i yderspor. Det er noget af en herrestart, Toyota Corolla-køren viser os, og de 2 Carlsener i første paket. Michael Carlsen først ud af svinget, men Kravlund kommer foran. Ja, der er glat. Lidt klemmeri mellem Henrik Nielsen og Arne Nygaard. Kravlund nu godt foran de øvrige i toget. Og Henrik Christiansen er ved at komme ud på sidespor, men får rettet op igen. Og han passerer pitten side om side med Arne Nygaard. Glide. Alle gode gange 3 Bjarne Mortensen. Han er igen kommet på tværs. Men det er Bjarne Kravlund forrest, og så Per Carlsen, John Fischer, Michael Carlsen, Henrik Nielsen, Henrik Christiansen, Bjarne Mortensen, og så kommer Kjeld Hansen,
Arne Nygaard, Johan Fiel, Walter Samleben, Poul B. Nielsen, Jan Petersen, Michael Peter Skov, Knud Erik Kamstrup, René Knudtoft, Kai Østerby og Carsten K. Hansen. En Peugeot-trio bestående af Johan Fiel, Arne Nygaard og Poul B. Nielsen, sidstnævnte med en 1,9 liters motor, rundt i banens eneste højrekode. Henrik Nielsen og Henrik Christiansen lidt ude på køben. Ingen er i stand til at true Bjarne Kraulund i målet. Per Carlsen, nummer 2, John Fischer 3, Michael Carlsen 4, Henrik Nielsen 5 og Henrik Christiansen på 6. pladsen. Jeg fik den mulighed, at jeg kunne starte i idealspor. Det vil sige, når man starter 3 af nærmest dommertårn på Jyllandsringen, så starter man faktisk i idealspor. Og det var også det, der ligesom reddede mig ud på første omgang. Jeg ramte idealsporet hele vejen rundt, som var tørt i hældekogen, og det gjorde, at jeg fik afstanden ned til 203'erne, og så var løbet sådan set mit resten af vejen. Det kan man roligt sige, for Bjarne Kraulund førte fra start til mål, og hans 20 DM-point giver godt 40 kilo bly i hans Toyota. Og der er også en del vægtigt metal til de følgende på listen: Per Carlsen, Michael Carlsen og John Fischer i regnskabet for de 2 hit i åbningsløbet. Og det danske Goodyear Eagle-felt på 19 deltagere kører på svensk asfalt i anden afdeling af DM. Og vi under starterens kommando: Michael Carlsen i forreste række, Per Carlsen i anden. Og kun et par sekunder ind i løbet har vi dramatikken. Johan Fiel kommer på tværs og skubber Walter Samleben med sig ud i den grønne natur. Vi ser starten igen inde fra Johan Fiels bil. Derude. Men hvad var det egentlig, der skete? Vi ser situationen forfra. Og Johan Fiel ramler sammen med den sorte Clio og trækker Walter Samleben med sig ud. Og for Johan Fiel i kammeravognen er løbet kørt. Han slutter sin svages tur med at ryge ind på inderkredsen i svinget med en hjulskade. Derimod går det godt for Bjarne Kraulund her. Han fører fuldt af Michael Carlsen, Bjarne Mortensen og Per Carlsen. Og her i højrekurven ser vi, at Per Carlsen nu går forbi Bjarne Mortensen. Og efter dem følger Henrik Nielsen, Poul B. Nielsen, Kjeld Hansen, Henrik Christiansen, Michael Peter Skov, John Fischer, Hasse Olsen, René Knudtoft, Carsten K. Hansen, Knud Erik Kamstrup, Kai Østerby, Tom Milke og Walter Samleben efter sin afgang. For inden af langsiden lykkedes det for Michael Carlsen nu at komme forbi Kraulund. Og førertrioen Carlsen, Kraulund og Carlsen har masser af luft ned til de øvrige. Corolla-køreren René Knudtoft overhælder Tom Milkes Renault 5 GT Turbo. Kjeld Hansen, også i Renault, taber terræn, da han kører ud og lægger en kofanger. Per Carlsen ser vi her, hvordan han presser Kraulund før opløbet. Men Carlsen må nøjes med 3. pladsen. Bjarne Mortensen bliver 4. Fuldt i mål af Henrik Nielsen og Poul B. Nielsen. Poul B. Nielsen er ny på top 10-listen sammen med Michael Peter Skov. 5 Toyotaer og 5 Peugeoter på listen, hvor Bjarne Kraulund fører med Michael Carlsen som ny toer i stedet for Per Carlsen. Er der på hjemmebane i 3. DM-afdeling i Goodyear Eagle-pladsen, der tales om de tunge drenge. Michael Carlsens 32 point betyder bylodder på i alt 63 kilo i hans Peugeot. Det gør mig lidt handicappet ude på banen i dag, men det vi ser. Hvad er det værste ved det handicap? Det er, bilen opfører sig på en anden måde i nedbremsingerne og rundt igennem kurverne. Der teger den sig på en anden måde. Hvordan? Den er meget svær at kontrollere med bagenden. Når vi bremser ned med den, så kan den godt være lidt løs med bagenden. Og det gør, at jeg er nødt til at bremse en lille smule tidligere og tage forbehold for det. I tidskørslen kommer Michael Carlsen til at ligge en tiendedel sekund langsommere end Per Carlsen, som for første gang starter i pole position. Per har regnet på sagerne. Hvis jeg vinder i dag, Bjarne bliver 3'er, Michael bliver 2'er, så er vi i den pludselige situation, at så har vi 47 point, alle 3. Det vil sige, det er rimelig tæt kørt i sådan en Goodyear Cup, så det bliver altså spændende. Spændende bliver det, som vi skal se, og der er også kommet rigtig mange tilskuere på lægterne. Walter Samleben, John Fischer, Poul Munk og Knud Erik Kamstrup starter lige efter de førende 3 med Kraulund i midten. Og se hvilken dårlig start det bliver for Bjarne Kraulund, som her sidder i en sandwich mellem Knud Erik Kamstrup og John Fischer i kamerabanen.
Walter Samleben har lagt sig foran Michael Carlsen og Per Carlsen. Bjarne Kragelund på en 8. plads inde i hullet mellem Henrik Christiansen, Knud Kamstrup og John Fischer. Men der er alt for lidt plads. Et puff fra kameraovnen sender Kragelund ud til højre og ud af første heat. Op foran bremser Samleben sig væk fra førstepladsen. Og nu er det Michael Carlsen, der fører foran de to Toyota'er. Michael Carlsen, Walter Samleben og Per Carlsen. Men Per Carlsen har flere ambitioner. Indenom Samleben har han valgt det rigtige spor. Ja, Per Carlsen passerer Walter Samleben og ligger nu på andenpladsen efter Michael Carlsen i position. Michael Carlsen vinder foran Per Carlsen. Samleben nummer 3. Herfra har vi Kamstrup, han bliver nummer 4. Og John Fischer nummer 5. Med et tilfreds publikum, en magtfuld Mr. President, flotte damer og et festklædt politi på pladser i orden, er de 22 eaglemænd legnet op i samme startopstilling som i første heat og holdt sig på hat og briller, for nu sker der noget. Michael Carlsen er først hen i svinget. Bjarne Kragelund, Per Carlsen og Walter Samleben på de næste pladser. Og længere nede bliver John Fischer sendt ud i en pirouette af Arne Nygaard. Der er knivskarp kamp mellem Kragelund og Michael Carlsen. Og side om side kommer de ud af svinget. Og nu Kragelund i forreste position ned ad opløbsstrækningen. Presset af Michael Carlsen hele tiden. Michael Carlsen er igen først. Bjarne Kragelund bruger hele banens bredde og lidt til. Per Carlsen og Poul Munk blander sig i topstriden. Og Munk laver en bule i Kragelunds dør. Rundt i højre kurven. Og så tak for sidst, Poul, siger Kragelund. Det er slaget om tredjepladsen, vi overværer nu. Kragelund og Poul Munk side om side op gennem Kastrupkurven. Og Kragelund mister ligesom lidt af pusten og passerer sig Poul Munk, Knud Kamstrup og Samleben. Kamstrup og Samleben slås ind i om fjerdepladsen. Ingen af dem vil vide deres spor. Kamstrup er nu helt på tværs foran Samleben, og chokeret publikum ser Kragelunds Toyota forvandle sig til et livsfarligt missil fra 2 officials. Heldigvis er ingen kommet til skade. Jeg siger det her i slow motion. Hvordan? Kamstrup ligesom kommer til at hænge på fronten af Samleben. Kragelund tørner ind i forskærmen, og begge biler pulveriserer nærmest flagposten. Centimeter forbi de to folk. Vi får det hele igen fra en anden kameravinkel. Og der luftturen. Løbet fortsætter. Feltet anføres af 2 gange Carlsen. Og nu er det Bjarne Mortensen i den røde Peugeot, der står for dramatikken. Iscenesat af Henrik Nielsen ud til venstre. Kurt Østergaard, Bjarne Mortensen og John Fischer. Hård kamp. Bjarne Mortensen har lige været oppe og røre Kurt Østergaard. Prøver igen i højre kurven. Men stadigvæk Kurt Østergaard forrest. Men Mortensen og Fischer hænger på og trumfer Østergaard ned i det skarpe venstresving.
Bjarne Mortensen går forbi Østedgaard, og Fischer følger med. Og John Fischer viser sig her på langsiden som den hurtigste af de tre. Carsten K. Hansen i Renault 5 GT Turbo hænger på. Michael Carlsen kan se målstregen. Han er feltets hurtigste mand med Per Carlsen som nummer 2 og Walter Samtleben som nummer 3. Men den grønne Carlsen var for hurtig. I gengældelsen ser vi, hvordan 20 start. Også Henrik Christiansen og Knud Kamstrup blev idømt 60 sekunder for 20 start, men begge udgik ligesom Poul Munk og Bjarne Kragelund. Walter Samtleben kørte den hurtigste omgang 91,97 km i timen. Og med sin hidtil bedste placering, værdi 15 point, og her var halvdelen af løbssæsonen kørt, gør en status over klassen. Ja, jeg synes, den er måske delt meget over allerede nu, her efter 3 afdelinger, fordi der er jo allerede 3 kører, der er temmelig langt foran, jo, ikke? Og så ligger vi så et felt der, ikke? Og kan bunde lidt om resten. Den er måske faldet lidt over allerede i år, og måske lidt for få anmeldelser i år også. Det kunne være sjovere, hvis den var noget større. Begivenhederne i truckræset har sendt Per Carlsen helt til tops med et par æg til Michael og Bjarne i førergruppen. Og Henrik Nielsen bider sig godt fast i sin outsiderrolle, nummer 4 med 24 point. 2 heat af 14 omgange venter 25 kører i Grand Prix. Henrik Nielsen holder helt i front sammen med Michael Carlsen og Walter Samtleben i pole position. Bagved Bjarne Kragelund, John Fischer, Arne Nygaard, Poul Munk og goddag til Hugo Jensen. Per Carlsen kommer så Michael Pet Skov, Knud Kamstrup, Bjarne Mortensen og Hasse Olsen. Og det viser sig at være et godt spor for Henrik Nielsen. Han trækker det længste strå foran Michael Carlsen. Per Carlsen startede jo fra en beskeden 9. plads, men han har sandelig også fået ekstra 27 kilo at slæbe på for sine 47 point, det vil sige maksimumbelastning. Henrik Nielsen foran Michael Carlsen, Poul Munk og Walter Samtleben. Michael Pet Skov skrider ud til højre. Og Per Carlsen kører nu sidelæns. På den igen, der er lang vej op. Og se nu nyt tilkommende Hugo Jensen i den blå Peugeot. På tværs af banen svinger Samtleben med sig og beslutter sig for at køre i pit. Og her er sandturen set fra kameraet. Walter Samtleben rykker ned på sidste pladsen. Der bliver kørt tæt bag til i feltet. Nærkontakt mellem Toyota-kørende René Knudtoft og Poul B. Nielsen. Knudtoft må et smut ud i græsset. Foran sætter Michael Carlsen for alvor Henrik Nielsen på prøve. Men Hobomanden er en sej gut. Ved udgangen af Kastrolkurven drifter han en lille smule ud, men bevarer førerskabet på langsiden. Den tunge Per Carlsen er tilsyneladende låst fast på en 8. plads. Han kæmper hårdt med Arne Nygaard. Og Bjarne Mortensen vil også blande sig. Prøver at presse sig forbi Per Carlsen. Bjarne Kragelund kører løs på Poul Munks 3. plads. Prøver at komme forbi. Men nej, det lykkes ikke. Den er måske op foran for Michael Carlsen. Det udvikler sig her til en rigtig herredyst i opløbskampen mod Henrik Nielsen. Rigtig væddeløb. Fransk-japansk teknologi sat op mod hinanden lige til målstregen. Og det er helt åbent endnu. Henrik Nielsen lidt foran stadigvæk. Over målstregen næsten samtidig. Henrik Nielsen holdt akkurat skansen en 100-del sekund svarende til en kofangerbredde foran Michael Carlsen. Flot fight. Den store Grand Prix søndag er begyndt i silende regn. Men Eagle-Cupens andet heat ligger sidst i programmet og kan afvikles på tørværsdæk. Michael Carlsen er trillet frem i startposition nummer 2, og han har Poul Munk i yderbanen.
Henrik Nielsen holder i pole position. Så ser du, hvordan Poul Munk nærmest i et tigerspring sætter hen over stregen og distancerer Carlsen og Nielsen. Samtløben er nu kameravogn allersidst i feltet. Her med udsigt til feltets eneste Citroën Gert Frises. Og til højre Poul B. Nielsen. Munk, Michael Carlsen, Bjarne Kragelund og Per Carlsen, som har kørt sig frem på fjerdepladsen fra start nummer 8 allerede efter en halv omgang. Godt nok af Vennelboen. Ude på anden omgang presser Michael Carlsen med sine 63 ekstra kilo sig forbi Poul Munk. Bjarne Kragelund øjner en chance for at få kontakt med Michael Carlsen. Men Poul Munk er ikke i humør til at blive overhalet og sender Bjarne Kragelund uden for asfalten. Værsgo. Kragelund ryger 7 pladser ned i rækken. Det er ikke så lige til at høre med blandt pointmatadorer. En lille hilsen fra kameravognen til Hugo Jensen ændrer positionens kurs, men Hugo retter hurtigt op. Per Carlsen sidder og tænker på de 7,5 sekunder, han mistede til Michael Carlsen i første heat og prøver at komme frem til konkurrenten. Men Poul Munk holder godt fast i andenpladsen. Og Munk lader sig ikke knække af Carlsen. Michael Carlsen, Poul Munk, Per Carlsen, Henrik Nielsen som nummer 4, John Fischer, Bjarne Kragelund, Hasse Olsen, Kjeld Clive Hansen, Bjarne Mortensen, Michael Skov og lige et glimt af Henrik Christiansen i lyserødt. Og vi har ingen ændringer i toppen. Det bliver Michael Carlsen, der vinder foran Poul Munk, Per Carlsen og Henrik Nielsen. Og med 2 afdelinger tilbage på ringen er spændingen helt i top. Kun 1 point skiller Per Carlsen fra Michael Carlsen. Og Henrik Nielsen puster de førende i nakken med sine 39 point. Fortsætter han takterne fra Grand Prix til DM-finalen, kan Norge jo nemt lave ravage i førerfeltet. Foran de 27 tilmeldte igelkører ligger en finale weekend med 2 afdelinger på hver omgang. Kragelund er rullet i pole position med sine 2 værste konkurrenter, Carlsen og Carlsen, et stykke længere nede i rækkerne. Så er det altså nu, kære Bjarne, tænker på Kragelund i sekunderne før starten. Hugo Jensen og Hasse Olsen i Peugeot 205 har fine tidskørsler, og de overtager førerskabet foran Bjarne Kragelund, Poul Munk, Michael Carlsen og John Fischer. Hugo Jensen kører uden de ekstra vægtkilo, som belaster blandt andre Kragelund og Carlsen. Og ellers er det samtløben, Knud Erik Kamstrup, Per Carlsen og Henrik Nielsen med fremme. Michael Carlsen søger et spor indenom Poul Munk. Og bagved må Henrik Nielsen en tur ud i sandgraven, da han vil udenom Kamstrup. Michael Carlsen presser Poul Munk. Men han kommer ikke udenom Poul Munk i denne anden omgang. Tæt kørsel mellem Kamstrup, Henrik Nielsen og Per Carlsen foran Bjarne Mortensen. Henrik Nielsen får ingen åbning indenom Knud Erik Kamstrup. Skubber med den skarpe venstre på. Henrik Nielsen fortsætter sin pågående kørsel, kiler sig ind mellem Bjarne Mortensen og Kamstrup. Nielsen og Kamstrup igen side om side. Per Carlsen er foran de 2 kamphaner. Støvskyen ud til højre viser udgangen på den duel. Henrik Nielsen er endt med bunden i vejret. Heldigvis kunne køren kravle ud af braget uden en skramme. Og her ser vi igen, hvordan Henrik Nielsen prøver at komme udenom Kamstrup. Bjarne Kragelund tænker i DM-point. Der mangler 4 omgange, og han tager andenpladsen fra Hasse Olsen. Sådan.
Knud Erik Kamstrup kommer i vejen for Bjarne Mortensen og snorer langt væk fra sin 8. plads. Hugo Jensen er urørlig etter og understreger sin styrke med en ny banerekord, 93,07 km i timen. Kravlund og Olsen nummer 2 og 3. Rutsjeturen på taget ind i autoværnet sendte Henrik Nielsen ud af DM-finalen. Det var nok vild kørsel af en mand, men det er jo lidt ærgerligt, når man ligger på en 4. plads og har rimelig chance for at komme op på skamlen her. Men sådan er det jo at gøre motløb. Det var totalt usportsligt kørt fra Skamstrups side af. Knud Erik Kamstrup. Kamstrup, ja. Frygtelig uloyalt kørt. Det er det værste sted på banen. Du kan blive sat af, og den blev sat af. De skubber simpelthen til højre og venstre. Man forsøger at køre en pæn sti, det gør. Men altså, det kan åbenbart ikke lade sig gøre, det gør, for man bliver simpelthen bare skubbet bagfra hele tiden. Altså, min mening om det, gør, jeg er overhovedet ikke skyldig i det der, ikke det mindste. Søndag middag havde banedommerne afgjort Henrik Nielsens klage. Knud Erik Kamstrup blev udelukket fra løbet om lørdagen, hvor han i øvrigt sluttede som nummer 18. Top 10-listen har fået Michael Carlsen på 1. plads. Navnebror Per må med sin ene pind finde sig i at blive skubbet ned på en 3. plads. Han er dog efter Henrik Nielsens uheld sikker på en medalje. Den ene stød, den andens bronze. Starten på 6. afdeling. Michael Carlsen kommer først væk fra stregen. Det er 10 afgørende omgange for Michael Carlsen og Bjarne Kravlund. Han har en placering som nummer 3 efter hurtige Hugo Jensen. Bjarne Mortensen og Valter Samtleben kører side om side. Efter kun en halv omgang pisker Hugo Jensen forbi Michael Carlsen, som kan være tilfreds, så længe han har Bjarne Kravlund i bakspejlet som her. Ingen ændringer i den indbyrdes placering i det store felt. Johan Fiel kører sin Peugeot som en anden offroader. Kravlund er nu forbi Michael Carlsen, men kan ikke nøjes med en anden plads, så længe Michael her er sig fast på 3. pladsen. Bjarne Mortensen er nummer 4, fuldt af Valter Samtleben, Jesper Sylvest, Poul Munk, John Fischer, Kurt Østergaard og Per Carlsen helt nede på en 10. plads. Det er bestemt ikke Vendelboens weekend. 22 mand er tilbage i feltet. Og ved en hos René Knudtoft. Christian Poulsen i Citroën og Michael Pitsgaard går ind i en hård tackling, der sender Poulsen uden for sidelinjen. Hugo Jensen kører i ensom vindermajestæt med en lille overraskelse i undervognen, som det senere skal vise sig. Kai Østerbys 309 skrider i svinget. Og se nu her, hvordan Østergaard forbereder sig på at gøre det frække ved Kamstrup. Ud med dig, Knud Erik. Kameravognen puffer til Henrik Christiansen, der lidt efter letter hjul i selskab med Michael Spondholt Citroën AX. Kravlund, Carlsen og Samtleben for sidste gang rundt i højre kurven. Og her selve DM-opløbet. Hugo Jensen er en uhyre sikker vinder, men det passivt kørende Bjarne Kravlund har åbenbart resigneret over for mesteren Michael Carlsen, der uden besvær har forsvaret sin altafgørende 3. plads. Et veldisponeret løb af odenseaneren, og hvorfor score flere point end højst nødvendigt for at sende den værste konkurrent Bjarne Kravlund hjem til Silkeborg med sølv. Men